klasse på 25 vil 8 få konstateret kræft, og 2 vil dø af det. Hver tredje dansker får kræft, og hver fjerde af de kræftramte dør af det. Kræft er den hyppigste dødsårsag blandt mennesker under 65. 1 ud af 9 kvinder får brystkræft. Fire ud af 10 kræfttilfælde kan forebygges. Undgå alkohol. Undgå solarium. Undgå rygning. Undgå overvægt.